Rødovrehallen den 1. oktober 2019, der kører kl. 6.01, kører linje 13 imod Bellahøj Borups Allé. Kl. 6.01 kører linje 13 imod Brøndby Strand Station. Kl. 6.01 kører linje 9A mod Glostrup Station. Kl. 6.04 kører linje 6A mod Buddinge Station. Kl. 6.05 kører linje 9A mod Kongens Enghave Valby Parken. Kl. 6.07 kører linje 7A mod Ny Ellebjerg Station. Kl. 6.01 kører linje. Kl. 18.01 kører linje 6A mod Emdrup Torv. Kl. 18.33 kører linje 13 imod Brøndby Øster Station, Nygårdsplads.